Og det er den 18. januar, og Anders har tænkt sig at blive vinterbader for første gang i år. Kom så, Anders. Jamen, skal jeg gå den der vej rundt om? Jamen, du kan tage mine træsko på. Jubi! Og der er ikke særlig meget sne. Tænker jeg. Er det koldt, Skattebass? En smule. Nej, det tror jeg ikke. Min fod er kold. Jo, men sneen er varm. Der kommer sne op. Og lige at se der. Min fod. Min fod. Jeg synes jo bare, at vandet ser rigtig dejligt varmt ud. Ligger der nu? Jeg får... Ligger der lun? jeg får Må du ikke falde her, skal? Der er sne i den. Ja. Der er sne i den. Så. To, tre. Anders vinterbader. Og så kommer håndklædet. Og Anna er så officielt vinterbader. Han tøver ikke.